Og så er det her min database i Microsoft Access. Og vi skulle opstille 10 kunder for virksomheden, og det har jeg så gjort her. Og ID, det står bare for at identificere, så jeg har 1-10, og så har jeg en kolonne, hvor der står virksomhed med virksomhedens navn, og så en adresse med deres adresse, og så deres postnummer. Og deres postnummer, det er, der har jeg lavet en relation, som jeg kan komme ind på lidt senere. Og så skulle man ligesom måle, eller beskrive deres størrelse for virksomheden, for AB'erne. Og der er så valgt at gøre det med ABC, hvor at A, det er dem, vi ser størst potentiale i, dem der giver størst, dem der ligesom giver bedst indtjening for virksomheden, hvis man skal sige det. Og så B, det er dem, hvor man hvor man kan se en potentiale i dem, men ikke har udnyttet det endnu. Og C, det er nogle, hvor man ikke ser potentiale, eller måske kan se lidt, men det er et stadie, hvor man overvejer, om man skal smide dem ud af virksomheden, eller om man skal arbejde videre med dem. Og så kontaktpersonen, det er kontaktpersonen for de virksomheder, og det er bare nogen, jeg har skrevet. Det er ikke rigtige mennesker. Og så kundestatusen, den hænger sammen med størrelsen på ABC. For eksempel Folketinget i Christiansborg, den er valgt sat på A, netop fordi at det er en aktiv kunde, der giver et udkast til virksomheden. Og hvis man ser på B, så er det en kunde, vi har taget kontakt til, men vi ved ikke rigtigt, om der er udkast i den her kunde, så derfor er det en B'er. Så det er ligesom samspil mellem kundestatus og størrelse. Og C'erne, det er det, der er en potentiel kunde. Vi ved ikke rigtigt, om kunden er god for virksomheden, så derfor er det en potentiel kunde, og derfor er den rangeret som et C. Og så kredit, der findes der nogle forskellige kreditmuligheder. Og man kan se, det der går igen her ved mig, det er, at A'erne, de har en længere kredit, B'erne har en mindre kredit, og C'erne, de har netto på 8 dage og netto kontant. Så man kan se for eksempel, at Forenet Service, som er en A-kunde, som er aktiv, de har så den løbende måned plus 15 dage. Det er altså en lang kredittid. Hvorimod at restaurant Nielsen i Aabenraa, eller Nielsen i Aabenraa, er rangeret som en C-kunde. Det er altså en kunde, vi har taget kontakt til. De skal altså betale kontant, hvis det er en kunde, vi ønsker at oprette. Så her igen er der også samspil med størrelsen og kreditmulighederne. Og det her med postnummeret, den kommer jeg over til her, hvor jeg har oprettet en ny tabel, eller hvad det hedder, hvor jeg har skrevet postnummeret ind her, og så byen her. Og det man så kan gøre med det er, at man kan lave en relation, som man kan se her, hvor jeg har skrevet postnummer-tabellen her, det er den her tabel, og det man så kalder venner, det er så den tabel, vi så til at starte med. Og her kan man så få postnummeret, data og byen overført til ens venner, uden selv at manuelt skulle gøre det. Og det ved jeg ikke, om man kan se, om jeg har gjort, men det har jeg gjort. Da jeg skrev postnummer ind, så skrev jeg bare 6-0, og så kom den selv frem med et forslag til det her. Og det relationen det gør, det er, at man kan se, at der står et tal her, og det er altså, at det her postnummer og by, det kan kun bruges, eller dem er der kun én af, og så kan man se, at der går sådan en relation hernede til et uendelighedstegn, og det betyder, at postnummer og byen, dem er der kun én af, men dem kan man så bruge uendelig mange gange. Det vil altså sige, at hvis man har 3 kunder i Aabenraa, så kan man ved hjælp af relationen skrive 6200
uendelig antal gange, og så finder den selv Aabenraa byen. Så det er en lidt smart måde, hvis man i godsøjen kan kalde sig doven. Så er det ligesom sådan en lille hjælper, en lille snydetricks. Og så skulle vi også opstille denne her, som er et lagerregister. Og igen har jeg været inde på Abenas egen hjemmeside, deres webshop. Og varenummerne, de står så herude i siden. Og de forskellige cifre bagpå. Dem, der har kortest, det er så dem, der er blevet oprettet i starten. Og dem, der så er lidt længere, det er dem, der er kommet efterfølgende. For Abena har over 10.000 varenumre. Og så kan man så se produktnavnet, det er for eksempel den første her. Man tager en anden en, for eksempel 2538 her. Det er en neutral dispenser. 27x14 cm. Krom og plads til ansigtsservietter. Og det er så produktnavnet. Og så herover så har jeg lavet det, der hedder et ja-nej skema eller tabel. Og den er så valgt at kalde på lager. Og så kan man se, er vare 2536 dispenser på lager. Og så kan man se, ja, der er et flueben på den, så den er på lager. Så det er sådan et lagerregister, hvor man kan se varenummeret, produktnavnet og om den er på lager.